Kære FC Midtjylland og kære alle sammen, hvor er jeg stolt og glad for, at vi sammen kan skabe endnu en stor begivenhed. Det her, det er kunst, som møder fodbold. Det er FC Midtjylland, som møder en ny retning, som kan fortælle og inspirere hver dag. Hele den her proces begyndte længe siden, hvor jeg sammen med min far og vores partner Mads Severinsen for vores lille studio Just a Few Works præsenterede vores kreative idéer for FC Midtjyllands nye og smukke byggeri. Ideen var at fortælle vores historie gennem en collage, som skulle prøve hovedindgangen. Og fra start til slut skulle den omfavne nedslag gennem de sidste 24 år i FC Midtjylland. Op- og nedture, som vi har været igennem, og så var vi med til at fortælle den store succes, der er skabt i det midtjyske. Forestil dig, at du hver dag træder ind gennem døren og ser på fortiden. Mens du går op ad trappen, udspiller der sig en tidslinje af oplevelser, og du fortsætter lidt længere op ad trappen og møder endnu større minder og smiler bredt. Til slut er du på toppen af trappen, og du er bevidst eller ubevidst indtaget de mange forskellige indtryk og følelser, turen netop har givet dig. Og med de nye følelser og indtryk går du ind med nye mål, som skal opnås, og møder alle de andre FCM'ere. Det har været en sand fornøjelse at sidde i Houston på en WhatsApp-forbindelse med min kære far og drøfte kompositioner og personlige skikkelser i FCM. Og jeg kan sige med stor sikkerhed, at den her collage, den er lavet med så stor kærlighed og glæde til klubben. Og jeg håber, at I alle sammen vil få stor glæde af, at hver evig eneste dag, at skulle gå ind forbi vores indtil videre fantastiske historie. Til slut vil jeg blot sige, at jeg tænker på jer rigtig meget, og jeg savner jer rigtig meget. Men jeg giver et maks gas herover og nyder stor succes, og glæder mig til den dag, jeg vender tilbage, enten som fodboldspiller eller i en anden skikkelse. Men for nu, nyd hinanden, og sammen dyrker vi drømmen. Ikke sandt, Claus?